Hej, hvem er det, jeg snakker med her? Esben Knoblau. Esben Knoblau, og du er i hvilket band? Brothers Moving. Brothers Moving, yes. Har du taget nogen musikalsk uddannelse, eller lignende? Ikke noget skole, nej. Ikke noget skole overhovedet? Nej, okay. Hvad laver en musiker som dig? Altså, I tager ud og spiller, og I øver. Er det sådan, hvor ofte gør I det, og sådan generelt, hvad laver du? Jeg er jo skolelærer blandt andet for jer, eller indtil for nylig. Så vi spillede utrolig meget, hver dag, mange gange, i nogle år, for længe siden. Og det har gjort, at vi behøver ikke øve så meget mere, så vi spiller faktisk mest. Ja. Tror du, alle kan blive sådan semi-store musikere? I princippet, ja. Det tror jeg helt sikkert. Det handler meget om held og timing, og selvfølgelig talent og så videre, men man behøver ikke være ret dygtig for at blive meget, meget kendt. Det gør man ikke. Er der noget, du sådan har fortrudt, eller synes er træls ved at være musiker? Ikke som sådan. Altså, der er plusser og minus op alt, kan man sige. Uanset hvad man vælger, så er der også nogle fravalg. Men jeg kan ikke lade være med at spille musik. Der er jo nogle dejlige ting, der følger med. Og dem vil jeg nødig undvære. Og så er jeg glad for, at jeg kan få lov til det stadigvæk i mit liv. Fedt. Ja, tusind tak, Esben. Det er også lidt. Fornøjelse. Hej, hvem er det, jeg sidder med her? Det er Lasse Pedersen. Lasse Pedersen, og hvilket band er det, du er i? Jeg spiller i House of Secrets, som er sådan et amatør rockband. Vi har spillet sammen i en 10 års tid eller sådan noget. Super. Jamen, har du, Lasse Pedersen, taget nogen musikalsk uddannelse eller lignende? Altså, jeg har taget en læreruddannelse, og i forbindelse med det har jeg haft 2 års musik på lærerseminar. Men det er det eneste. Så har jeg fået noget undervisning i musik, da jeg gik i ungdomsklub og sådan nogle ting. Ja. Hvad laver du som musiker? Altså, I øver jo og spiller måske nogle gigs, en hist og pist, men hvad laver du sådan til dagligt? Sådan? Jamen altså, lige i øjeblikket er vi i gang med at skrive nye numre. Det er en lidt langsomlig proces, men vi mødes en gang om ugen cirka og skriver, indspiller demonumre og sådan noget, som vi så tager med i studiet og indspiller og udgiver. Musikmæssigt, er der så noget, du fortryder ved at have blevet musiker? Jeg tror ikke, der er noget, jeg fortryder ved at være blevet musiker. Det tror jeg ikke. Der er måske nogle ting, som man måske, hvis man vendte tilbage til, da man var yngre, og sådan ligesom skulle starte forfra, man måske vil gøre en smule anderledes, man måske vil, hvad ved jeg, netværke noget mere, eller du ved, måske kæmpe lidt mere for at komme i den rigtige retning, eller altså, men fortryder? Nej, der er ikke noget, jeg fortryder. Okay. Tror du, alle kan blive sådan semi-stor musiker? Jamen altså, man kan jo sige, med teknologien i dag, så behøver du ikke at have talent. Men altså, jeg tænker, at du skal have et eller andet, som gør, at du kan underholde. Og det at kunne underholde, det er jo nok den største faktor. Sådan som markedet er i dag. Altså, du kan have en fantastisk sangstemme, eller du kan være ekvilibrist på dit instrument. Men det er lige meget, hvis du ikke kan underholde, fordi så kan du ikke rigtig komme nogen steder. Ja. Jamen, tusind tak, Lasse Pedersen. Ja, velkommen.